Her har vi så ændringen i solveringsfri energi. Og det, grunden til, at der er to deltager her, det er sådan set, at for enkelte molekyler, for eksempel solveringsenergien for A, det er allerede en fri energiændring for den her proces. Det vil sige, at man tager molekylet i gasfasen og sætter det ind i opløsningen. Så det er allerede en fri energiændring. Så en ændring i fri energi, for eksempel fra at gå fra omdanne A til B, det vil give en delta G her. Men bidraget for solveringen, det er altså delta delta G, så ændringen i solveringsenergien. Det er en ret kompleks størrelse, den her delta GA for delta G solvering. Den har to bidrag, en polær del og en ikke-polær del. Og her vil jeg, i denne video vil jeg så snakke om den polære del. Polær betyder, at den del af den fri energi har med vekselvirkninger mellem ladninger og partielle ladninger og dipolmomenter og så noget at gøre. Så for eksempel her har vi opløst det natriumion i vand, og der er så polære vekselvirkninger mellem ladningen på ionen her, og så de partielle ladninger på atomet. Man kan også tænke på, at der er som vekselvirkninger mellem ladningen på ionen og dipolmomentet for solventen. Det er en ret kompleks størrelse, men hvis vi laver nogle antagelser, så kan vi få nogle ligninger, vi kan bruge. Men der er så en del antagelser i de her ligninger. Den største antagelse er, at molekylet er kugleformet, det vil sige helt rundt, og at solventen beskrives som et homogent felt med en dielektrisk konstant epsilon. Så homogent felt vil sige, at vi ser bort fra den molekylære struktur af solventen og siger, at strukturen af solventen er fuldstændig ens overalt. Og det, der så adskiller en solvent fra en anden solvent, som for eksempel vand og benzen, det er altså gennem en parameter epsilon, den dielektriske konstant. Hvis man laver de antagelser, så kan man så få en ligning for den polære del af den fri energi, solveringsfri energi. Den har en bidrag, der afhænger af den molekylære ladning, det vil sige ladningen på ionen, så hvis det er et neutralt molekyle, så er Q0, og dipolmomentet af molekylet. Og så selvfølgelig den dielektriske konstant. Og her er nogle konstanter, som jeg har defineret her, for at få de rigtige enheder på energien, kilojoule per mol, hvis jeg bruger radius af kuglen, som beskriver molekylets form i angstrøm. Der er så en hel masse information, selvom det er en simpel model, en hel masse information, man kan hente fra de her ligninger. Så ud fra de her ligninger, hvilke af de her udsagn er ikke sande? Og bemærk, at der kan godt være mere end et, som ikke er sandt. Og når jeg snakker om størrelse, når jeg siger stor og lille solveringsenergi, så mener jeg den absolute værdi. Så hvis du har noget, der er meget, meget negativt, så vil man stadigvæk betragte det som en stor solveringsenergi. Så bemærk det, når du ser på svarene. Så der er en del at læse her, så tryk på pauseknappen, og når du mener, du har de udsagn, som ikke er sande, så tryk play igen. Du er klar? Okay, lad os, så her er de to udsagn, som ikke er sande, men lad os tage det fra begyndelsen af. En ion har en større solveringsenergi end et neutralt molekyle. Det er sandt, fordi en ion har en ladning, hvorimod et neutralt molekyle ikke har en ladning. Så for et neutralt molekyle, så vil den her del være 0. Og den her bidrager væsentligt til solveringsenergien. Så det her er sandt. Alt andet lige, et molekyle har en mindre solveringsenergi. Et lille molekyle har en mindre solveringsenergi end et stort. Og det er så forkert, ikke? Fordi jo større molekylet er, jo større vil radius være, som beskriver størrelsen. Ikke? Så du dividerer med et større tal, og dermed gør du solveringsenergien, den absolute værdi, mindre.
Så det er det modsatte. Et lille molekyle har en større absolut solveringsenergi end et stort. Alt andet lige. Et molekyle har også en større solveringsenergi i et opløsningsmiddel med stort epsilon. Og det kan man så, for eksempel, det er måske lettest at se i første led. Du trækker det her fra, der er et negativt tegn her, ikke? Og et negativt tegn her. Så det her, det er en positiv størrelse. Det vil sige, at den gør solveringsenergien mindre negativ. Så når jeg putter et stort tal ind her, så forsvinder det her bidrag. Okay, det er alt andet lige. Så har en anion den samme solveringsenergi som en kation. Fordi ladningen her er i anden potens. Ikke? Så det er lige meget, om det har et negativt fortegn eller ej. Og til sidst, et neutralt, ikke-polært molekyle, det skulle være molekyle her, har en lille solveringsenergi. Og det er sandt. Ikke? Et neutralt molekyle, der er det her 0, så det her forsvinder. Og hvis det ikke er polært, så har det en lille dipolmoment. Og det her bliver meget.